Velkommen indenfor i Viborg Stadionhal til de forsvarende danske mestres Champions League. Og så fortsætte. Ja, de kan slet ikke følge med. Og først at Simovic så Shepard lige sætter tempo her i afleveringerne, så splitter de fuldstændig det svenske forsvar ad. De fodfinder, som ligger inde med Shepard, den kan de altså ikke rigtig for alvor dæmme op for CVH-forsvaret. Stille og roligt rundt om Frida Tekstedt. Med sidspärrar och sånt där i anfallsspelet. Mona Shepard. 9-5, mål 7, nummer 8, Mona Shepard. Så er der altså plads til hende selv. Mona Shepard. Elegant. Så mange stikkanter, man er nødt til at lave det hver gang. Så er det tid. Du var inne på Arjurakian, Shepard, Tusko, Mikkelsen, Shepard. Som tar avslut. Vi ser lite av att hon inte bara är en spelfördelare utan också en god skytt. Ja, hon har ju lite så här avig spelstil, ser lite loj ut emellanåt och så playmaker hos Viborg. Her kan vi se igen måske, hvordan hun slår hånden i skudøjeblikket. Ja, så skal man selvfølgelig være hurtig. Hun har så til gengæld næsten spillet fejlfrit, Mona Shepard. Hun har virkelig leveret en rigtig god kamp. Meget varieret med de ting, hun har lavet i løbet af kampen. Ja, altså en af de bedste forsvarsspillere, der overhovedet er i dansk håndbold, står overfor. Men det er så uhyggeligt svært. Mødte hinanden senest. Også på det tidspunkt i det indledende. Hold da op. Hvor er hun altså fræk. Det er jo store spillere, hun har foran sig, men øjner altså, at de ikke har lyst til at gå frem til hende. Og så sådan halvkringler hun et skud forbi her. Det er rigtig, rigtig flot. Og afslutter så hen over hovedet på lille Djukic. Der var Oj, så lyner hun på egen hånd. Shepard kan jo altså rigtig meget. Vi har bare set det alt for lidt her i første halvleg, men prøv at se det der. Ja, fremragende. Kommer Henrik Mikkelsen ind over på højre fløj. Mona Shepard. Vigtig scoring på det her tidspunkt. Det brænder lidt mere i gang over på venstre bakken. Kommer her. Så er det rigtig skridt. Øj, den er fræk, den her. Den bliver bogført som scoring, men lad os lige prøve at kigge, om hun ikke var et godt stykke nede i feltet igen. Shepard, da hun afslutter. Den er på vippen. Den skal i hvert fald noteres, for detaljen var fremragende. Jag tror منى شبيح كانت حصلت على كاس الدنمارك الاسبوع الماضي لقب مهم برشا لعبتنا الدوليه لي بعد ما كانت اول لعبه تونسيه وعربيه تنشط في الشامبيونز ليج الاوروبي هاي جابت تيتر في اخر العام ينضاف للتيتروات اللي جابوهم لاعبين المحترفين الكل في مختلف الرياضات. شكرا لك.